video. Først så er vi der til spawn. Her står owner, admin, mod, Skype, så admin, Rasmus, TS, show, og spørgsmål. Prøv lige ham der taler lige nu, skal I ikke høre på. Okay. Der står på skiltene admin og alt det, I vil vide om serveren. Hvis I har brug for nogle spørgsmål om serveren, så skriv til admin. Ja. Og okay. Rangrum. I kan komme i PvP, I kan komme i alle mulige forskellige slags rum, butik. I kan få 2,5 kroner, så kan I købe fly for evigt. Nej, det er ikke sådan. 2,5 kroner. Køb VIP for evigt. Ja, VIP for evigt. Og du har fly, og du har et gratis VIP-rum, hvor der er alt muligt, men det er lige lukket nu, så vi kan ikke vise det. Men herinde, der hvor der Enderman står det hele, og vi vil ikke lige dø. Men herinde så er det shop, det viser vi jo lige hurtigt. Shop, den er ikke helt, jo okay, den er færdig, men det er shop. Men i hvert fald, ejeren det er Jackie. Ja, Jackie og Lasse. For at kunne flyve det er de her to Skype-navne. Ja, for at kunne flyve som admin, så skal I bare skrive _fly, men... Eller sponsor, eller VIP. Ja, okay, men I kan ikke være i en combat, hvis I er angrebet en. Ja, så kan I ikke lige fly med det samme. Flyve med det samme. Okay, herinde det er så den verden, fordi hvis nu vi går herinde hurtigt, vi skal lige lynhurtigt. Herinde, her er den her verden, det er survival, men så hvis du har alle de her ting på, så starter du ikke med dem, så starter du med nogle andre. Jeg snakker godt nok hurtigt. Hvordan kan jeg det, Thomas? Ja, dig til hurtigt. Så herinde, så er det lige herinde, så hvis du går herinde, så har du alle dine ting på dig, og så er det det. Men vi ses YouTube! Shop V! Det skal jeg lige prøve. S-K-O-P W, og jeg er ikke start. What? Okay. Men vi ses YouTube! Og I skal spille serveren, den er rigtig god. Fortæl og hey, du skal lige sige IP. Okay, og IP'en den er 144. Punktum. Okay, 2 sekunder for det. Den er 144.76.44.66 25597. Ja, det er kolon der. Ja. Men hvis I bare vil høre den normalt, sådan at jeg ikke kan tale hurtigt, så skal I bare sådan tage den af gangen med videoen. Ja. Spil serveren, fortæl den til jeres venner, del den, for så serveren kan være åben, og så kan fordi hvis de ikke snart skaffer flere penge, så lukker serveren. Ja, så det bliver trist, så... Please, køb ting, og fortæl jeres venner om det. Ja. Ses YouTube. Vi ses. Hej.